Hej Camilla, nu åbner jeg Unsung, som ligger der. Bum. Det er min Unsung. Din kan godt se lidt anderledes ud. Nogle gange så kommer der, som du kan se der kommer sådan lidt Let's Get Started. Den lukker du bare, hvis den kommer, ellers så er det jo ligegyldigt. Så jeg trykker Close, og så er jeg klar i min Unsung. Så trykker jeg på Songs, som ligger deroppe. Og der ligger alle de sange, jeg har i min mappe her. Og jeg sørger lige for, at jeg er ved alle sange, så vi kan til at lave vores folder, vores mappe til vores job. Så jeg klikker på My Sets. Der ligger en dernede, der hedder My Sets. Den er jeg klikket på. Der ligger alle de sets, jeg i tidernes morgen har lavet. Kan du se, der er noget, der hedder dans og dansemusik og Faxe All Stars og alt muligt andet. Så skal jeg til at lave en ny folder til Sankt Hans. Så trykker jeg på plus. Den ligger dernede. Plus. Så kan jeg så navngive min folder. Kan du se der står Enter the name of your folder. Så kalder jeg den nu Sankt. Skriver jeg ned Sankt Hans. Og så skriver jeg lige 2015. Det har jeg så kaldt den nu der. Så trykker jeg på Done. Så ligger den så her imellem alle mine folder. Jeg går nedad og finder så Sankt Hans. Den ligger der. Så trykker jeg på den, på min nye folder. Bum. Og så er der ikke lavet nogen sæt, det skal vi så have lavet. Så igen trykker vi på det plus, der er dernede. Jeg trykker plus. Bum. Så kan vi så deroppe navngive titlen. Der kalder jeg det så nu Set 1. Så jeg klikker lige på den, så jeg kan skrive. Der. Den er lige. Så jeg skriver Set. Og så får jeg mit tal. 1. Nu står der Set 1. Og så går jeg lige ned, inden jeg skriver Done, så vælger jeg lige den folder, jeg vil lægge det i. Der. Og så finder jeg den, jeg har lavet. Det var den, der hedder Sankt Hans. Sankt Hans. Der. Sådan der. Så står der nu Sankt Hans, det er folderen, og det er set 1, jeg er ved at lave. Så trykker jeg Done. Bum. Så ligger der nu, du kan se folderen hedder Sankt Hans 2015 og set 1. Der er ingen sang valgt, så trykker jeg lige på den her, pilen her. Ikke edit, men på pilen der. Dum. Så skal jeg til at tilføje. Der står også her, tryk på plus-knappen, når du vil tilføje. Og det gør jeg nu. Trykker plus. Bum. Så ligger alle mine sange, jeg har inde i min Unsung-mappe. Og nu vælger jeg bare, fordi vi laver det jo anderledes, jeg skal selv have lavet et eller andet. Nu trykker jeg bare lige for eksempel, vi starter med for eksempel All My Love. Så kommer der Flooping. Det er den første, der ligger deroppe. Så går jeg ned. Jeg skal også have bum, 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 bum. Jeg vil godt have Blurred Lines. Dum. Og Breakfast at Tiffany's. De tre har jeg nu valgt til mit sæt. Så trykker jeg Done, når jeg har valgt dem. Hvis jeg trykker på en, jeg fortryder, så trykker jeg bare igen, så fjernes Floopingen. Når jeg er tilfreds, så trykker jeg Done. Og så kommer den over og viser, hvad jeg har. Der kan du se ude i højre hjørne. Jeg kan klikke på det, der er til højre for folderen her. Bum. Så kommer den første sang, All My Love. Hvis jeg så skal skifte til den næste, så trykker jeg lige ud i siden. Bum. Så kommer næste. Jeg kan også bare swipe. Jeg gør sådan her. Bum. Så kommer det. Så jeg kan gå mellem hver sang, jeg har valgt i mit sæt. Hvis jeg lige skal se sætoversigten igen, så trykker jeg på Songs. Bum. Så har jeg min sætoversigt der. Hvis du skal rykke rundt på det, hvis du lige pludselig siger, hov, jeg skal skifte rundt på placeringen, så trykker du Edit. Bum. Og så kan du så trække herude i siden. Kan du så skifte placering, så jeg trækker den op. Vi skal lige ramme rigtigt derude. Bum. Sådan, kan du se, så kan jeg trække den op. Nu starter vi med Breakfast at Tiffany's. Jeg kan også slette, hvis jeg siger, jeg vil alligevel ikke have All My Love, så trykker jeg på minus, og så trykker jeg på Remove, hvis det er det, men det gider jeg ikke nu. Sådan der. Når jeg er tilfreds med min sæt, så trykker jeg Done. Det var sæt 1. Nu går vi tilbage til sets. Vi vil jo godt lave flere sets, så vi går lige tilbage til folders. Bum. Så tager vi lige, finder den igen, den der hedder Sankt Hans. Bum. Og så skal vi så have lavet, vi har sæt 1 der, så skal vi så have lavet sæt 2. Så trykker vi plus. Bum. Og nu fik jeg så lige trykket forkert. Jeg trykker lige Sankt Hans igen. Jeg fik ikke ramt plus. Nu rammer jeg plus. Der. Så skriver vi igen her ved titlen. Der skriver vi så bare sæt 2. Sådan der.
Og ned, det er vigtigt, at du lige husker at vælge folder hernede igen. Der finder vi den, der hedder Sankt Hans, mellem alle de folder, man har lavet. Der. Og nu har vi så sæt 2 klar, så ser vi så done. Der kan du se, sæt 1 ligger der. Der er der 3 sange. Sæt 2, der er der ikke nogen, så trykker vi her på den. Sæt 2. Og så igen plus. Bum. Og vælger sangene og trykker done, og så ligger sæt 2 der. Og sådan gør man hele vejen igennem. Jeg håber, denne lille video hjalp dig rimelig godt på vej. Ha' det godt. Hej hej.